Kasper, først og fremmest velkommen til København og til FCK. Hvad er det, der gør, at du har valgt at skifte til FC København? Jeg har ingen tvivl om, at efter en lidt svær sæson i Holland, så jeg har brug for at komme et sted, hvor der er nogen, der tror lidt mere på mig. Og jeg ser FCK som den største klub i Danmark, og nok også den største klub i Skandinavien. Så jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan tage nogle af de ting med, som jeg viste i OB sidste var i Danmark. Så jeg håber selvfølgelig meget på, at det bliver et rigtig godt match. De her kvaliteter, du viste dengang, du var i OB, er det det, man kan forvente at se af dig her, eller har du udviklet dig som spiller, siden mens du har været i Holland? Altså, jeg vil sige det sådan, at jeg selvfølgelig har haft et lidt svært forløb dernede, men jeg har stadigvæk spillet 14-15 kampe, og har selvfølgelig også spillet mod nogle rigtig gode modstandere også. Og der er ingen tvivl om, at jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan ligesom tage noget af det spil med, som jeg lærte dernede fra. Men ud over det, så handler det selvfølgelig for mig om at få et kontinuerligt forløb, hvor jeg kommer til at spille weekend efter weekend. Så jeg ligesom kan ramme det der høje topniveau, som jeg tidligere har vist, og der er ingen tvivl om, at jeg håber selvfølgelig på, at det kan komme hurtigst muligt, og jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget. FC København vandt en pokaltitel herinde i morgen, og vil selvfølgelig altid gerne vinde mange titler. Hvad er dine ambitioner i klubben? Jamen, der er ingen tvivl om, at nu vandt jeg dobbelt for et år siden, og jeg håber selvfølgelig på, at det er sådan noget, som jeg ligesom kan prøve igen. Det var selvfølgelig en rigtig sjov tid, jeg havde i Aalborg der, og jeg håber selvfølgelig på, at vi ligesom kan komme ind og gøre noget af det samme her i FCK. Hvad glæder du dig allermest til at komme i gang med i FC København, når du starter op efter sommer? Jeg glæder mig selvfølgelig til at se de nye holdkammerater, og bare komme ud og træne, og der er ingen tvivl om, at sådan, den første gang, jeg kommer til at spille ind i parken, det er selvfølgelig også noget, jeg ser ufattelig meget frem til. Hvad forventer du af de nye hjemmebane der? Nej, jeg forventer selvfølgelig, at nu har jeg været på udebane en del gange, og som altid plejer at være en rigtig god stemning, og jeg håber selvfølgelig på, at jeg kan komme ind og være en del af den oplevelse der at komme i parken, og selvfølgelig også være med til at bidrage til, at FCK kan blive mestre igen. Velkommen til, Kasper. Tak for det. Vi glæder os. Kampen sparkes i gang af Unibet.